Hejsa. Du skal nu lære, hvordan du lægger brøker sammen. Brøker, som ikke har en fællesnævner. Din opgave, den lyder 3/8 plus 5/6. Hvad kan det måtte være? Det første, du skal finde ud af, det er, om du har samme nævner. Og det har du ikke, for den ene har du en nævner 8 i den ene brøk, og i den anden brøk har du nævneren 6. Så vi skal altså nu finde en fællesnævner for 8 og 6. Med andre ord, find et tal, som både 8 går op i og 6 går op i. Og det kan du se på, at det er 24. 8, 16, 24. 8 går op 3 gange. 6, 12, 18, 24. 6 går op 4 gange. Så vi har altså fundet fællesnævneren til at være 24 nu. Så nu skal vi have lavet vores nævner i de to brøker, skal vi have lavet om til 24. Det vil sige, du kigger på den første brøk. Hvad skal du gange 8 med for at få 24? Der skal du gange med 8, 16, 24. Der skal du gange med 3. Så vi forlænger den nederste, vi forlænger nævneren med 3, og så skal vi huske, at vi må ikke forlænge nævneren med 3 uden også at forlænge tælleren. Så vi forlænger simpelthen med 3 både i tæller og i nævner. Så kigger vi på brøk nummer 2, 5/6. Hvad skal vi gøre ved 6 for at få det til at være 24? Vi skal forlænge med 4. 6, 12, 18, 24. 6 går op i 24 4 gange. Så vi skal også huske at forlænge med 4 op i tælleren. Nu kan vi regne ud. 3 gange 3, det er 9. Og 4 gange 5, det er 20. Så lægger vi tællerne sammen. 9 plus 20, det er 29. Og vi skal jo beholde nævneren, for det var lige den, vi havde fundet før. Så facit er 29 24. Men det er jo en uægte brøk, som du kan se, fordi at tælleren er større end nævneren. Og en uægte brøk, den kan du lave om til et blandet tal. Og et blandet tal, det er et tal, som består af et heltal og en brøk. Så vi havde jo 29 24. Den kan vi lave om til 24 24. Og så kan du se fra 24 op til 29, der resterer det 5. Så vi har også 5 24. Så vi har simpelthen lavet 29 24. om til 24 24. plus 5 24. Og de 24 24. det er jo en hel. Så der skriver vi 1 i stedet for. Og de 5 24. kan vi ikke gøre noget ved. Så facit på vores opgave, den lyder, at det er 1 5 24. Og dermed så har du løst opgaven.